går ikke så meget op i tøj, som jeg tror andre folk tror, at jeg gør. Jeg betragter meget min påklædning som en uniform. Jeg har faktisk over 200 jakkesæt, men jeg bruger pt. Kun 20 af dem. Da jeg var yngre, der gik jeg meget i farvede sæt, og jeg ved ikke, om det er alderen, der spiller ind, men hvad hedder det? Men det er helt klart blevet mere de sorte og de grå, der er blevet frem, og de andre de så er inde på loftet. Så hvis jeg ender med at blive rigtig kendt en dag, så kan det godt være, at jeg kunne finde på at sælge dem til noget charity noget, men lige pt. Der tror jeg ikke rigtigt, de kan indbringe særlig meget. Jeg tror, jeg har det på samme måde som et postbud. Når jeg tager på arbejde, så tager jeg bare et sæt. Okay. Så jeg behøver ikke bruge så meget tid på hverken at vælge skjorte eller farve, eller skulle finde ud af, om en halsklude lige matcher til den fede t-shirt og et par fede jeans i den rigtige farve, og der er slidt på den rigtige måde. Så sådan noget tøj har jeg slet ikke i mit skab. Så jeg har kun uniformer i mit klædeskab.